alle sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg modtaget en squishy-pakke. Og den er virkelig krøllet, som I kan se. Men det kan man så faktisk gøre til squishy. Og så er jeg lige lavet sådan et squishy-mærke herunder. Så jeg vil bare gerne åbne den, og jeg vil udfælde i. Og så ud af det første kit. Så ja. Oh my god, det er en rainbow pakke. No, cute. Og det er lige sådan pakken. Og den vil være i rainbow. Okay, den har sådan nogle ører. Og så en blomst herude. Og halen. Og så fødderne. Den er rigtig god. Den dufter mega godt. Og det er sådan den mini af den. Jeg vil gerne have haft en jumbo, hvis man kunne få det. Den er rigtig squishy. Og så jeg vil ligesom have en licensing. Nej, den har ikke nogen licensing, men den er sådan blå. Og så bliver den gul, og så bliver den lyserød, og så bliver den lilla. Så er der pakken. Det var bare sådan en kedelig der pose. Og sådan, jeg kan godt lide de der prikker eller hvad man kan kalde den. Pels der på. Jeg synes, det er sådan lidt dens. Virkelig lidt dens. Men sådan, det er sådan okay stræsing, synes jeg. Det er sådan ikke for hurtigt, eller ikke for langsomt. Jeg ved ikke, om jeg squishy den, jeg elsker den bare virkelig meget. Og så nu har jeg 9 squishies. Det er virkelig hurtigt. Jeg har fået 9 squishies. Så det er bare squishy det hele på samme tid. Ja. Og så vil jeg sådan. Og så en lille tåle på. Der står bare alt det der på. Så der er sådan en her på. Det er ligesom et tag. Så når man kan scanne den her, så er sådan et tag her. Jeg ved ikke, hvor det står. Det er på kinesisk. Så ja, tak fordi I så med i den her video. Smid et like, abonner og kommenter. Og så ses vi igen i min næste video.